5 ting, som jeg savner fra min Samsung på min iPhone. Altså, jeg elsker min iPhone, ingen tvivl om det, men der er stadigvæk nogle ting, som jeg savner fra min gamle telefon. For eksempel har jeg tit brugt split screen på min gamle telefon. Det findes altså ikke på iPhone. Det brugte jeg til at browse og rulle lommeregner på samme tid, eller se en serie, mens jeg tjekker mine mails. Og det er ikke noget, man tænker over i hverdagen, men når man har vendt sig til at bruge det, så savner man det alligevel lidt. Og når så man har åbnet alle de apps, så skal de selvfølgelig også lukkes igen. På Samsung, der trykker du på luk alle. På iPhone til gengæld, der skal du altså sidde og lukke dem alle sammen, en efter en. Den knap kunne man godt bruge. Og alle de apps, som kører i baggrunden, de bruger jo en masse strøm, så derfor så skal jeg jo lige oplade min telefon. Men hvor lang tid går der så, før vi rammer de 100%? Det ved du altså ikke på en iPhone, for den viser dig det ikke. På en Samsung til gengæld, der viser den dig, når du sætter den til strøm, hvor lang tid der går, før dit batteri er helt opladt. Det kunne jeg altså godt bruge på min iPhone. Og noget andet jeg også savner, det er altså udklipsholderen. På Samsung-telefoner kan du sagtens kopiere en masse forskellige ting, og så ligger de i udklipsholderen længe efter. På en iPhone forsvinder de gamle kopierede ting, altså snart du kopierer noget nyt. Og så er resten af min familie, så er der ikke skiftet til iPhone endnu. Så mange af Samsungs ecosystem-funktioner, som QuickShare til at dele billeder og videoer, det mangler jeg altså lidt. For jeg har kun AirDrop, og det er rigtig smart mellem forskellige Apple-enheder, men det snakker altså ikke særlig godt sammen med alt muligt andet. Heldigvis er der jo mange flere positive ting ved en iPhone end negative ting, og jeg vil helt klart heller ikke skifte tilbage, heller ikke selvom der er